Jeg vil nu bevise grünformen. Vagn han vil gerne låne eller købe en bil. Han har ikke penge nok, så han låner nogle penge sin rige onkel, som gerne vil have, at de lånte penge, som Vagn har lånt, de skal betales tilbage om to år efter. Men han vil ikke bare have, at de lånte penge skal betales tilbage. Han vil også have, at beløbet skal fremskrives. Så det vil sige, at han skal tale det lånte beløb tilbage plus renter. Og grünformen, som jeg skal bevise, den ser sådan ud. Det som Vagn han skal spare op, det kan vi udregne ved hjælp af formen for opsparingsannuitet, som sådan her ud, hvor A det er det lånte beløb. Og beløbet Vagn skal betale tilbage hernede, der er det lånte beløb så plus renter, og G er så det lånte beløb i det her tilfælde. Og hermed så kan vi så sætte de to formler sammen, så det giver en ligning her. Og nu ønsker vi så at isolere G. Og derfor så dividerer vi så med parentes 1 plus R parentes slut i ende på begge sider af lighedstegnet. Og det har vi så gjort her. Og når man dividerer et produkt med et tal, så skal man dividere tallet op i en af faktorerne. Og det er så det vi gør her nede ved at sætte B uden for parentesen. For yderligere at bevise grünformen, så vil vi nu dividere en brøk med et tal. Og det gør man så ved at man ganger tallet i nævneren. Og i forhold til før, så ser det så sådan her ud nu. Herefter så vil vi gerne, så dividerer vi med parentes 1 plus R, parentes slut i ende i alle tre led i brøken. Og så kommer den til at se sådan her ud. Og for at gøre det her lidt mere enkelt, så vil jeg nu benytte potensregnereglen, som hedder, at 1 divideret med A i ærte er lige med A opløftet i minus ærte. Og den hjælper os så til at omforme den her ligning, eller formel, så den kommer til at se sådan her ud. Det eneste, der sådan set mangler at blive gjort nu, det er at skifte B ud med Y, fordi Y det betegner ligesom terminydelsen. Så det har vi gjort, og nu kommer den til at se sådan her ud, som jo egentlig er grünformen. Så jeg har hermed bevist grünformen.